Erfaren i dit åbne rum forløb, et kernesundt familiekøb, kigger indad, kigger udad, hvem er du? Og du har lov til kig, hvor energiklasse A har hun måske isoleret i 38 lag, og så står du der og tænker, hvad så nu? Men du siger det ikke til nogen, nej du siger det ikke til nogen. Installeret dine børn har allergi. Du har åben køkken, alle rummer din kost er glutenfri. Og det føles faktisk ofte som et hjem. Og din kæreste hun er sød og minimal. Irriterende, dit job det er okay. Og din regnskab lidt charmerende. Men når du sover, drømmer du om mænd. Men du siger det ikke til nogen. Nej, du siger det ikke til nogen. Og vi får dig gerne til at tro, at det er unikt at give råd i ro. Og det er okay. Men du kommer dig tilbage til en tid, hvor du havde væsentligt mere hår. Men livet er langt, når tiden går. Og det er okay.